Hvorfor vælger I at offentliggøre dokumenterne nu? Jamen, vi har haft fokus på den proces, som politikerne selv har besluttet, nemlig at Rigsrevisionen skal undersøge hele denne her sag til bunds. Vi har udleveret alle dokumenter, alle kontrakter til dem, og imødeser i virkeligheden, at de kommer med deres faglige vurdering af hele den sag. Når vi så vælger at offentliggøre nu, så er det fordi, at vi pludselig oplever, at diskussionen om DR's udlevering eller ej af det her overskygger det, sagen egentlig handler om, nemlig Københavns budgetoverskridelse. Og det synes vi er ærgerligt, og vi har ikke noget at skjule, så nu udleverer vi det. I har ikke noget at skjule, siger du. Altså, hvorfor har I ikke gjort det før? Jamen, fordi det i virkeligheden bygger på et princip, der er i lovgivningen, at DR er beskyttet og ikke skal udlevere materialer, der er fortrolige i forhold til samarbejdspartnere. Og det er i virkeligheden indført for at sikre, at DR opnår de bedste priser i markedet, og at vi på den måde bruger licensmidlerne bedst. Hvis du forestiller dig, at alle konkurrenter kendte de priser, vi giver for ting, så vil priserne stige. Så det er faktisk for at sikre, at vi agerer i et marked, og at vi får de bedste priser. Og derfor er det et vigtigt princip. Men i lyset af den diskussion, der nu har været, og fordi at det her spørgsmål om udlevering af materialer eller ej, pludselig kommer til at overskygge sagens fokus, nemlig Københavns budgetoverskridelse, så har vi altså valgt at offentliggøre i dag. Det, der er afgørende for os, det er, at vi nu fremlægger alt kontraktsmateriale, fordi det kontraktsmateriale fortæller den samlede historie i denne her sag. Fra vi specificerer, hvad det er, man skal leve op til, da vi laver vores udbud, som byerne kan byde ind på. Københavns bud, hvor de melder BRV-hallerne ind, selve kontrakten om, hvad ansvarsfordelingen har været. Det fremgår jo helt tydeligt af den kontrakt, at DR skal stå for indholdet og det at producere 3 tv-shows, mens København skal stå for etablering og drift af venue og det at være værtsby. Man kan også se, at de bilag, der er blevet offentliggjort i dag, at der til allersidst er indgået en endelig aftale, hvor alle udstående er endeligt gjort op, hvor de København erkender skylde de penge, og de har rent faktisk betalt pengene, så der er ikke flere uoverensstemmelser eller uenigheder mellem parterne mere. Og på den måde ser vi frem til, at Rigsrevisionen får undersøgt hele sagen.